Man skal tænke, før man taler. Det er en god regel at leve efter, men den regel fulgte justitsminister Brian Mikkelsen ikke i 2009. For da han skal gøre rede for de autonomes manglende intelligens, kommer han selv til at lyde dum. Politiet kan sagtens håndtere sådan en flok autonome. Selvom de er mange af dem, så er de jo ikke særlig kloge. Altså, de har ikke opfundet særlig mange skarpe knive i skuffen, og så er de heller ikke særlig stærke. De er jo skæve at vinde de er fulde og så videre. Det er klart tale. Det er klart tale. De er skæve og vinde. De har ikke opfundet særlig mange skarpe knive i skuffen. De er skæve at vinde. De er fuldstændig skæve at vinde. Og så er de heller ikke særlig stærke. De er jo skæve at vinde de er fulde og så videre. Hvad har du gang i? Og de er fulde og drikker. Og skæve og vinde. Og skyder sig i årene med has. Og de kan ikke fløjte og har grimme hatte på. Ja. Og så er de heller ikke særlig stærke. Men det er jo som man talte i 20'erne. Ja, fuldstændig. Og så den der overlæge, der ikke bevæger sig. Men det går allerede galt, da han begynder at sige, drive gæk med. Ja. Autonomen skal ikke have lov til at dirigere rundt og drive gæk med myndighederne, med politiet. Hvis man er under 80 og bruger udtrykket drive gæk med, den er ikke rigtig god, vel? Nej. Hold nu op, Brian. Altså, de har ikke opfundet særlig mange skarpe knive i skuffen. Lige i den her sag, der står Brian Mikkelsen med en skidt sag, hvor at de autonome lige i det her tilfælde kunne sige til ham, hvad man er selv.